Det er jo bare fordi, jeg elsker dig ikke mere. Jeg vender ryggen til dig. Jeg vil ikke se på dig længere. Jamen, det var bare fordi, jeg tænkte på, om der ikke var noget med, at vi lige kunne få en hurtig... der skulle ud i fissen hjem igen, hej. Jamen, jeg elskede dig. Men du misforstod mig. Jamen, det kan godt være. Men nu lover jeg dig for, at nu kommer jeg tilbage. Nu er jeg den hest, du engang kendte. Jamen, jeg kan ikke. Jeg vil ikke. Hører du på mig? Kig på mig. Jeg har gjort hele mit liv. Jeg har kigget på dig lige siden vi blev født. Jeg sad der, jeg kiggede ud med mulen. Det er simpelthen for dårligt. Jeg behøver ikke kigge på dig hele tiden. Jeg hader dig. Ja. Elisabeth, jeg hader dig. Ja. Hvorfor kan jeg intet blive det samme? Jeg sænker mulen. Jamen, jeg kigger væk. I tavshed. Du har en anden. Ja, det har jeg. Han kommer nu. Ja, det er min ven. Det er Torben. Det er Torben. Så nu skal du bare se mig. Nej, nu går jeg. Du skal ikke kigge sådan på mig. Lad nu være med at modsige dig selv hele tiden. Hvad vil du? Kig på mig. Nej, Fint. nu går jeg hen. Jeg går over og slåsser. Du skal ikke gå ind til Torben. Jeg går hen og snakker med Torben. Vi kan ikke blive ved med at være enige om det her. Vi er ikke enige. Ja, men så spiser jeg bare min blade. Den er også bare lige meget. Tommy, hvad fanden har du gang i? Torben. Det er altså Torben. Nej, er I bøsser? Jeg elsker dig, Torben. Lige siden jeg så dig for første gang. Elisabeth var ingenting. Men der kommer Hemming sgu da deromme. Hej Hemming. Jeg er glad for, at du kom, din tigermis. Jeg bor i Ponyland. Det er jeg bare glad for. Ja, som I hører mig derovre, var. Mig og Hemming, vi sidder herovre. Ja. Jeg siger bare hej. Gør jeg.